Må vi vise nye ord? Hvad siger? Vise ord. Må jeg ikke rette beskære dig? Er I den lige? Kjøbbert? Hvad? Er noget sådan deres? Hvad er det? Det kigger. Er noget deres? Ja, skjætsrichter siger ja. Jeg vet, det er skjønt, du må ikke gå. Merci, Zed. Ja, men jeg er sådan en trigger. Hej, kom. Are you ready? Hvor lækker at gå. Ja, om 20 minutter. 3, 2, 1, go! Ja! Ja? Ja, we geven de schildpad voorsprong. 3, 2, 1, go! Wacht, ik moet een kikker horen.